Vi ser en optagelse af en ung psykologistuderende, som kom ud af huset hjemme i sin landsby om morgenen. Han blev beskudt med gummikugler fra kort afstand. Gummikuglen kalder man det, men inde i gummikuglen er der en stålkerne, som vejer cirka 11 gram. Når gummikuglen rammer huden, så stopper gummiet, men metalkuglen fortsætter videre ind. Han blev skudt i underlæben. Gummi standser udenfor, men metalkernen, stålkernen fortsætter og knuser 5 tænder i hans overmund og 3 i undermunden. De metoder, de bruger, de resulterer i, at Israel sår et voldsomt had i de her dage hos små børn og hos voksne. Og de børn, de vil aldrig glemme det resten af deres liv, og de vil fortælle det videre til deres børn. Hvilke af patienterne husker du? Jeg husker dem alle sammen, jeg kommer aldrig til at glemme dem.